Hej YouTube. Jeg har fået et spørgsmål fra Michael Ville Porto-fan, som har spurgt om, hvad er dit yndlingsfodboldhold? Ja, mit yndlingsfodboldhold er nok det er AC Milan og Real Madrid og FC Barcelona. Lidt Barcelona. Man kan ikke undgå at holde med dem, fordi de er jo verdens bedste. Men jeg synes, at det er gode grund til, faktisk, jeg har en lidt mærkelig grund til, at jeg holder med AC Milan. Der var jeg lille, der spillede jeg FIFA 0. Der spillede jeg FIFA 04. Og så synes jeg, at de var gode og sådan noget. Og så ville jeg spille det. Det var sjovt at spille med dem, og de var gode. Og så var jeg altid min lillebror. Og jeg ser så dårligt også. Og så der var en til at holde med dem. Jeg synes også, det er lidt synd for dem i Champions League. Det er altid skal med Barcelona. Men nu er det røget ud af Champions League. Men hvem vinder? Jeg håber på, at Real Madrid vinder. Og Barcelona vinder. Det er sgu ikke til at komme ud, men tror jeg ikke. Det skal virkelig spille godt. Det får vi se. Hvis jeg har flere spørgsmål, så send mig en video-kommentar nede i bunden. Og så svarer jeg forhåbentlig op på de spørgsmål. Hej YouTube!